sidste præmie, det er... Det er en spillertrøje, bundmarkstrøje. Man kan se, hvordan det kan udspiles. Vi kører nummer 83. Hvid 83. Det er her, ja! Tillykke! Tag nu selv nummeret! Malte. Det er bare det. Kom alt for sent, mand. Så lige vind, jo. Superplan!
Good boy. Come on, man! Oi! Super Simon! Giv det til ham. Sådan. Det er bare, at det er en god.